Hej og velkommen til det nye år med Ergopolitiet. Vi starter med 100 øvelser om dagen i 100 dage. Ideen med det er, at du skal gøre de her ting der, hvor du er, med det du har. Så der er ikke en hel masse smart, fancy udstyr. Det eneste, jeg har valgt at bruge i dag, det er de her 2 vandflasker. Der er 75 centiliter i. Dem kommer jeg til at bruge som håndvægte. Det kunne også være 2 liter mælk, eller du kan lade være at bruge noget. Tag 2 kasser handsker fra sterilisation. Hvad end. Vi skal bare i gang. Vi skal op af sofaen. Dig og mig. Jeg har valgt at lave, for at nå på de 100, så laver jeg 10 forskellige øvelser. 10 gentagelser. Så er vi der lige om lidt. Øvelse 1. Squat. Rumpen godt tilbage. Godt ned og sidde. Og det var vist 9. Og det var vist 10. Yes. Så tager vi øvelse nummer 2. Englehop. Det var 10. Øvelse nummer 3. Lunges. Træd et godt skridt frem. Sænk det bagerste ben ned. Og jeg tæller, når jeg er nede med det højre ben. Så 4. Så vi har en hel øvelse. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Det var 3. øvelse. Og husk, det handler om at gøre noget. Det handler om at være med. Det handler ikke om, at vi skal gøre det perfekt. Så kommer øvelse nummer 4. Yes. Stå med bløde knæ. Hold mavemusklerne fat her. Så sker der noget, udover at vi bruger armene, så sker der også lidt noget andet. Og så skete der det, jeg glemte at tælle. Så vi kører, lad os sige 6, 7, 8, 9, 10. Øvelse nummer 5. Og er stadigvæk lidt blød i knæene. Godt fat i mavemusklerne. Og langsomt op, men også langsomt ned. Gerne godt fat om mellem skulderbladene. Aktivere lidt mere. Måske kommet til at lave 12 nu. Godt. Yes. Så laver vi øvelse nummer 6. Igen blød i knæene, fat i mavemusklerne, armene lige op. 2, 3, 7, 8, 9 og 10. Yes. Øvelse nummer 7. Godt fat mellem skulderbladene. Overarmen vandret, underarmen godt opad.
Og så frem med brystmusklen, og så træk tilbage mellem skulderbladene. Sammen skulderbladene og træk tilbage. 2. Og 3. Og 4. 5. Og her alle skulle kunne være med. Så hvis du synes, det er for hårdt at have noget i hænderne, lav den bare uden. 7. Bare sørg for at bruge musklerne godt. 8. 9. Og 10. Yes. Det var øvelse nummer 7. Øvelse nummer 8. Det skal være lidt for mavemusklerne. Så ned og ligge på gulvet. Man kan også vælge at lægge sig på en dejlig blød måtte. Almindelige mavemuskler. Det var 5. Tager vi lige 5 til de skrå også. 1. 2. 3. 4. Og mangler lige at gøre den færdig. 5. Så har vi den sidste øvelse tilbage. Den er ikke så meget for at bedre ergonomien måske. Den giver bare god røv, og det er jo også vigtigt. Så op med rumpen. Kan bare lade armene ligge langs med siden, eller lade armene løfte op. Og så pres med baller og lår bækkenet opad. Som om jeg har en bold mellem knæene, så der er lidt afstand mellem knæene. Og så bare presser rumpen. Spænder alle musklerne, presser op. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9 og 10. Det var 100 øvelser. Altså ikke 100 forskellige øvelser. 100 gentagelser. Prøv det. Start ud med dem her. Start ud med nogle helt andre. Bare hjælp mig. 100 dage. 100 øvelser om dagen.